projektet tage fat på, hvordan vi kan få vores byer til at lyde meget bedre. Derfor er det også nødvendigt, at vi får skærpet vores sanser og opmærksomhed. Vi skal gøre os nysgerrige. Så det her kan man sige ud over at lege med lyd på forskellige måder. Det handler også om, at de mennesker, der involverer sig i det projekt, de gennemgår nogle processer sammen. Så det her projekt over 3 år har ikke noget at gøre med egentlig oplevelser. Det har noget at gøre, hvis vi skal sige det, med indlevelse med Louise og samarbejde. Jeg har været her 21 dage og går rundt i Roskilde og opsamler lyd og mest af alt været her i den her hal og omdanne den her betonstruktur til et syngende musikalsk instrument. Open the doors!